Apple, det er det værste ord, der findes. Du har bare i ånden altid. Jeg har slet ikke haft det ude på cykel. Har du ikke? Nej. Kun lige for at tjekke mails. 5 minutter eller sådan noget. Så har Trumpet stjælt igen. Hvad for noget? Ja, så har Trumpet stjælt igen. Ja, ja, lige præcis. Nå, du kan bare gemme, hvis du gemmer den der kode der til netbank. Dine, så... Du kan bare gemme den der kode til netbank, så er du fri for hele tiden her. Det er fordi, den har været slettet, tror jeg. Den der. Er det derfor? Ja. Okay, det er pisse til. Ja. Jeg har været nødt til at gå på netbank på mobilen, men det virker. Jeg har været på penge også. Ja. Det virker. Ej, noget der er pisse til, det er, at... at man forventer, at der står sådan en halvanden måned på kontoret, og så står der lige 3.000, ikke? Ja, det er pisse. Er det pisse? Ja, det er pisse. Jeg kan ikke fordrage det. Jeg har fandme, at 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 jeg kæmpe fedt. Vi troller ikke, vi prøver at slå på hjælp, eller hvad? Jeg vil ikke køre så hurtigt. Okay. Ja, det må jeg sige, der er sgu skuffet over. Ring til skat, er fandme ikke for noget. Det var 3.000. Vi kan godt lige sagt. Vi kan godt lige sagt på forhånd. Jeg har ikke holdt løn, og jeg har fisk, og jeg knipper jer. Nu er jeg lige rent med, at jeg skulle rolig weekend, så har jeg penge nok til alt det lort. Ja, så har penge også været nu skal jeg spare for hjælp. Nej, det er lort. No, no. Det er ikke lort. Bare så, at vi kan snakke med skattepenge til buffet og 30 sekunder. Sorry. Gale. Ja, du må jo præsentere. Nej, hvad hedder det? Det er også på en skole. Det er jo også på en magisk. Det er jo skændt, at der er hulet sammen. Nej, der er blevet meget, hvad jeg den er måske bare til lommen, ja. Jeg fandt aldrig rigtig ved, hvad var det irriterende der med, at du havde fået penge? Nå, det var bare, altså... Forventer jeg, at jeg kommer til at leve hårdt, og så... Det gør nok en syg undskyld. Hov, jeg er kraftigt en syg uge med mit arbejdsgiver. Kraftigt, giv mig løn. Nu har jeg sgu lige fået, hvad skal jeg løn? Nu har jeg aldrig gjort det. Jeg havde aldrig gjort det. Jeg arbejder på en sommer i familien. Jeg bruger noget. Jeg siger, at jeg lavede en rap-sang om, at systemet ikke hjalp mig. Det gør det sådan. Jeg var fungerer ikke. Så ikke for løn for os. Og jeg var nået en halvvejs ind, og så... Ja, det ved jeg ikke. Vil du ikke lyve, eller? Ej, jeg skal ikke... Jeg kan måske. Hvad står I lyve overfor? Jeg har ikke betalt til skat sidste år på valgvej. Jeg tror, jeg skal ikke hvad? Så er der billeder? Ja, vi har lavet en dokumentar. Det er meget sjovt, alt i... Valuta havde det værre, gør jeg nok. Det er virkelig det, ikke? Skal der så gul? Ej, nu. Jeg skal lidt mere... Jeg skal lidt blot. Mere grønt. Ja, faktisk, de første par gange, der skal jeg noget diesel ud. Ja. Det er sgu ikke, drenge. Nej, jeg er sgu ikke, så han er men han har tisset på os på gangen, og han har tisset selv i ansigtet. Det kan være meget en gang. Det kan jeg stadig ikke faktisk. Det er stadig ikke. Den hele vagt stod og pisset op ad sin græntræ, som du falder op for. Jeg var ellers, jeg forklarede, at du var pisset på det, tror jeg.